Du stopper med at filme. Nu skal du lige fortælle om din bror og hans færdigheder på trompet. Jeg har aldrig hørt om. Det ved jeg faktisk ikke. Du har ikke set det på YouTube endnu? Nej. StarsBurnStripes. Kom man der. Tryk. Er du ikke stolt af ham? Nej, på ingen måde. Jeg skal holde til din baske. Du skal holde til din baske. Det er ikke. Det er ikke bare. Det kan du ikke bare sige. Kan vi indspille i dag overhovedet? Følg med lige om lidt. Working as usual. Det er vores trommesamler, trommespiller og ja, trommeslæber. Nå, har du lige sat det på? Ja. Og nu skal du tage det af igen? Ja. Nå, så kan jeg bedre forstå det. Jeg er bange for, at jeg kommer til at spille for hurtigt, så jeg andre ikke kan finde ud af. Less Paul, more rock. Lige inden du spillede Mighty Midi, så skulle jeg også lige til at spørge dig, om du ikke kunne spille noget rigtig gay. Jamen, det gjorde du bare. Det var meget grinerende. Jeg kan måske have et studie. Den eneste chance, man har for at se små, svedende drenge. Jeg har en iPod og en iPhone og en iPod mini. Ånd. Jeg skal lige optage et eller andet, hvor det sker et eller andet. Fuck, det lød skøjet, mand.